venner, og i dag skal vi udspille Ture. Og han ved ikke noget om, at jeg udspiller ham. Og lad os se, hvordan det kommer til at gå. Han var der. Bare deromme, Minke. Han håber søs bare deromme. Han sidder bare der. Han er ikke noget her. Hvis vi tager lidt langt op her. Så hvis vi ser. Han ser os bare ikke. Altså, det var fucking mærkeligt, at han ikke så os der. Men det var alt på den her video, så jeg vil bare sige hej hej.